Jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har min yndlingscardigan på her. Jeg tror, den er 10 år gammel, men jeg elsker den bare. Men en dag var jeg lige lidt for hurtig, og jeg kom til at hænge i, så jeg har fået et pænt stort hul her på min cardigan. Men nu skal jeg vise jer et trick, hvordan I på broderimaskinen kan lappe hullet, og samtidig bruge mig i Sewnets design placement. Det er super smart. Nu skal jeg have placeret mit broderi på mit hul på min yndlingscardigan. Det jeg lige har forberedt her, det er, at jeg har spændt cardiganen op med Aquamagic Plus her i min 120-120 ramme. Og hvis det er noget, du gerne vil vide mere om Aquamagic Plus, så finder du en af vores andre videoer på YouTube om at spænde op med selvklæbende vandopløseligt. Men nu skal vi altså prøve at tage et billede af vores projekt her. Jeg har trøjen, og jeg har hullet her, hvor jeg vil jo meget gerne have placeret mit broderi. Så tager jeg min iPad, og jeg vælger her Husqvarna's My Sew Monitor og Design Placement. Og så kommer jeg ind i et program, hvor jeg kan tage et billede af mit projekt. Og jeg skal bare holde min iPad så lige som muligt her hen over projektet. Og jeg tager et billede, og så har jeg muligheden for at rette til. Hvis det var lidt skævt, så kunne jeg trække i de her røde, men her har jeg faktisk ramt rigtig godt. Jeg har også den rigtige ramme, 120. Så går jeg videre, og så har jeg nu muligheden for at sende det over i min symaskine. Det kan man på de maskiner, der har wifi fra Pfaff og Husqvarna Viking. Jeg sender det her til min designer Epic 2, og det siger bip herover i symaskinen. Det vil sige, så billedet er nu herover. Så nu siger symaskinen her, vil du tillade Lenes iPad at sende en kommando til symaskinen? Det vil jeg meget gerne. Så jeg siger grønt flueben. Og så ryger jeg ind på mit projekt her med det samme. Jeg lukker lige min boks ned. Så nu har jeg altså det, som er spændt op i rammen, og jeg har mit hul her, hvor jeg kan placere broderiet med det samme. Nu skal jeg så have fundet et broderi. Og i og med, at jeg er på wifi her, så går jeg ind på My Sewnet Library. Det er en konto, man kan tilmelde sig og betale sig for at have adgang til masser af broderier hele tiden. Jeg tænker, jeg gerne vil have sådan en lille krystalagtig ting til at dække. Så jeg skriver lige snow for snowflake, og så kommer der her forskellige broderier med alle mulige snekrystalagtige. Og jeg kan lige trykke på broderiet her, så kan jeg se, hvor stort er det, og hvor mange sting. 35.000 sting, det har vi ikke tid til i dag. Der var en her. Den har en fin midte, jeg kan skjule mine huller, og så holder jeg lige fingeren på. Med det samme så kommer krystallen over på min skærm, som jeg har hentet ned fra My Sewnet Library. Og når jeg nu ændrer her til den rammestørrelse, jeg har taget billedet af, så får jeg med det samme mit baggrundsbillede. Og det vil sige, at nu har jeg så muligheden for at flytte motivet her, så jeg kommer hen og dække mit hul. Og jeg vil heller ikke sy ud i snoningen, så jeg kan altså flytte rundt her, og jeg kan fuldstændig se, hvor det er i mit projekt. Så hvis der er nogen af jer, der kan huske det, der hedder præcis placering, så er det her altså både sjovere og meget nemmere at bruge. Så jeg placerer mit broderi her, hvor jeg synes, det dækker okay, og jeg kommer ikke for langt ud i min snoning på cardiganen. Jeg tror, det er meget fint her. Og så er jeg så klar til at sy. Så er jeg klar til at brodere, og fordi det er sådan noget håndstrik og meget elastisk, så vil jeg gerne lige have ridet noget solo flis ovenpå. Jeg trykker på rig, og jeg riger rundt om motivet. Sådan her. Så nu får jeg lige en rigstikning, der hjælper med at holde på det hele her. Sådan er jeg. Fik en rigstikning rundt, og jeg kan jo se, at mit hul er herinde i midten, så det ser ud til at komme til at passe rigtig fint. Og så er det bare at sætte maskinen i gang og vente spændt på det fine resultat. Og jeg kan hele tiden følge med herovre på skærmen, og jeg kan se, at jeg har dækket mit hul.
strækning. Og det jeg så skal gøre er at pille flisdækken af. Og jeg trækker mit soloflis og mit Aquamagic Plus af. Og begge dele er jo så vandopløse, så når jeg skyller cardiganen op, så forsvinder al stabilisering. Og så får jeg et broderi, der bare blander ind i strikken, uden at blive stift eller ligesom påvirke cardiganen i dens fald. Og jeg fik reddet mit hul. Jeg får lige en lille sang her. Så jeg har fint mit broderi her, og jeg har fået lukket mit hul, som lige præcis lå herinde under midten. Nu tager jeg lige de forskellige stabiliseringer af. Jeg tager lige ritrådene her på bagsiden, lige sådan med lidt par centimeters mellemrum. Fordi så kan jeg tage hele overtråden her i et hug, sådan der. Og alt det her indimellem stingene, det forsvinder altså som sagt i vand. Klipper jeg lige af, det er sådan lidt sejt, det her Aquamagic Plus, så det er ikke sådan lige at rykke af. Men sådan lige groft rundt om klipper jeg, for jeg skal ikke bøvle for meget med det, fordi det bare forsvinder i vask. Så sådan ser min bagside ud nu, og lige her havde jeg mit hul. Og her er min forside. Så helt fint blender den her nu ind i min cardigan. Jeg får faktisk lyst til at lave nogle flere sådan hist og pist. Så sådan uheld kan nogle gange sætte gang i en rigtig god kreativitet. Så bare i gang med at lege med jeres maskiner. De er helt fantastiske at arbejde med.